Velkommen til Grønn samtale. Vi skal snakke om bærekraft i filmproduksjon og høre fra to produsenter som har gjort konkrete tiltak for å gjøre sine siste produksjoner mer bærekraftig. Jeg heter Mats Astrup Rønning, er grunnlegger av produksjonsselskapet Babushka, som produserer grønne reklamefilmproduksjoner, og er initiativtaker til Green Producers Club, et initiativ fra produksjonsmiljøet i Oslo for å produsere mer bærekraftig. Vi teller nå 15 medlemmer i Oslo og København, og har til sammen produsert 51 bærekraftige reklamefilmer. Her har jeg med meg Jeppe Wolk. Du har produsert eksamensfilmen Pa-pa-pa. Gratulerer. Veldig fin film. Du er dansk, 29 år, og en av to produsenter som har produsert en bærekraftig eksamensfilm. Gratulerer med det også. Takk. Vi skal snakke mer om måten dere gjorde det på, og hvilke erfaringer dere har gjort dere litt senere. Men også fra Danmark har vi på link fra København, er vi så heldig å ha fått med oss Katrine Skotte. Hei. Hei, hei. Du er produsent og bærekraftansvarlig i Sam Productions, som står bak Netflix-serien Ragnarok. Ja, det er riktig. Velkommen. Tusen takk. Dere er opptatt av bærekraft, skjønner jeg. Ja, det er vi. Vi som alle andre ved vi jo, at der ligger et rigtig stort ansvar for os som filmproducenter. Og hvis det skal komme nogen steder fra, så har vi ligesom erfaret, at det må komme fra os som producenter. At skulle skabe en ændring ned igennem branchen. Ja. Dere gjorde en del konkrete tiltak i sæson 1 af Ragnarok. Har du lyst til at dele det med os? Ja, det kan du tro. Altså, det er jo en spændende proces, når man sætter en serieproduktion i gang. Der er så mange enheder, der skal mødes, og et kæmpe hold, som man skal tage hensyn til. Så det har været en enorm spændende øvelse for os overhovedet at prøve at implementere nogle af de her tiltag, som vi rigtig godt kunne tænke os at gøre til en best practice i vores produktioner. Vi har erfaret, at det bedste, vi kan gøre til en start, det er at starte i det små, som jeg tænker, at I også måske har gjort jer gode erfaringer med. Men simpelthen at gøre bæredygtigheden synlig, i særdeleshed for holdet, så man skaber nogle gode vaner hos folk, og de selv bliver opmærksom på det. Helt konkret, hvad vi gjorde på Ragnarok, var, at vi besluttede os for, at der absolut ikke er noget plastik på sæt i den forstand, at vi har ikke nogen plastikflasker. Det var kun en del af selve serien, det vil sige, det var kun rekvisitter. Vi fik lavet nogle genbrugelige vandflasker og nogle genbrugelige glas, som holdet kunne have med. Vi lavede cykeltjek, så folk kunne bruge deres cykler ud til sættet her i Danmark. Og kunne få service på dem. Og så opsøgte vi generelt bare bæredygtige muligheder på mange af de ting, vi benyttede os af i både lysafdeling og lydafdeling og makeupafdelingen. Når det så er sagt, så mødte vi bare desværre også rigtig mange udfordringer. Vi havde et stort dansk hold, der skulle transportere til Norge, og har efterfølgende ligesom evalueret på, at vi i sæson 2 gerne vil prøve at skabe en mere bæredygtig transport. Der føler vi, at vi virkelig kan gøre en forskel, fordi vi havde en del hold, vi skulle flyve derop. Hvad vi gjorde, var, at vi købte klimakompensationer. Men vi føler også, at der måske kunne være en fordel i stedet for at transportere folk med tog, hvilket er noget af den erfaring, vi gjorde os, som vi i hvert fald kan ændre på. Vi ville rigtig gerne have brugt elbiler på sæt i Norge, men vi fik simpelthen at vide, at det ikke var muligt for os at leje elbiler deroppe til produktion. Hvad siger du? Hvorfor ikke? Vi havde en jeg mener, han var en form for location manager, der skulle hjælpe os med at ligesom få en aftale i stand i forhold til nogle elbiler.
Og han sagde simpelthen, at det var ikke muligt, og det viser sig så simpelthen, at i det område, vi optog, der var der nogle interesser, som binder sig til olie, og derfor var de slet ikke interesseret i at leje elbiler ud til os. De synes simpelthen ikke, at det var, at det var ikke nødvendigt. Så det production, hvad skal man sige, det production-selskab, vi brugte deroppe til at hjælpe os med at få de helt konkrete aftaler i hus, kunne simpelthen ikke få nogen til at leje os så mange elbiler, som vi havde brug for. Hvilket var enormt mærkeligt for os. Vi har tidligere haft produktioner i Danmark, hvor vi også har forsøgt at leje elbiler, hvor vi havde et helt andet problematik, og det var, at det simpelthen var for besværligt for os at få dem lavet op. Så noget af det, vi har snakket om fremadrettet, det er, at vi som et stort produktionsselskab vil begynde at efterspørge, at der er mulighed for at lave biler op på studier, at der bliver lavet elbilstationer på den måde, elbilsopladningsmuligheder på de større studier. I forhold til utstyr, tenkte dere, hva slags type lys valgte, tenkte dere bærekraft når dere valgte opptaksutstyr i form av lys og... Tenker du spesifikt på Ragnarok? Ja. Ja, nej, desværre. Det havde vi ikke der. Det er noget, vi vil sætte fokus på fremadrettet, og som vi på Sam Production nu har samlet en form for taskforce af forskellige holdfunktioner, som vi forsøger ligesom at snakke om med dem, hvor er det, vi kan sætte ind, og hvor vil der være muligheder for at skabe nogle ændringer i jeres specifikke enhed. Både inden for lyskamera og lyd. Det vi oplever, vi havde en ambition om at gøre det på Ragnarok 1, men det vi oplever, det var, at der ikke er det udbud, man kunne håbe. Og derfor så tror jeg, at vi som stort produktionsselskab har opdaget, at der hvor det starter, det er, at vi starter med at spørge efter det og skaber en efterspørgsel hos kameraudlejninger og hos lysudlejninger og hos lydmænd. Og simpelthen forlanger, at de i hvert fald prøver at gå en runde på det, før at vi lander på business as usual. Det høres veldig fornuftig ut. Det er sånn vi også har gjort. Når dere går og snakker med studioene, for eksempel, merker dere, hvordan er responsen der når dere kommer med disse spørsmålene? Er det positivt, eller er det en pain in the ass, eller er det... Nej, altså det, folk er jo enormt åbne over for det, fordi at hvis man snakker med folk som privatpersoner, så har alle jo en interesse i, at der bliver gjort noget, og ej ja, vi skal virkelig også, og det er også rigtigt, vi har et ansvar. Men lige så snart vi rent faktisk kommer til at skulle skabe den der ændring, så møder vi bare rigtig, rigtig mange udfordringer hos egentlig lidt i alle instanser. Og for studierne, der handler det jo helt sikkert om penge. Fordi for dem er det en ret stor investering at skulle skabe den omlægning. Vi er også begyndt at spørge efter, at der bliver udbrudt solenergi, for eksempel at på trailers, og der vi er også begyndt at spørge efter generatorer, når vi lejer trailers. Og det er jo en investering for folk, som de skal på en eller anden måde vide, at de får hjem igen. Og det er jo også derfor, at vi nu med en del store produktioner i pipeline, så faktisk begynder at have en strategi om, at vi vil være dem, der spørger efter det, fordi at så ved vi også, at der måske det giver mening for folk at gøre det. Fordi de tænker, at hvis det er det, de større produktioner rent faktisk gerne vil have, så kan det, at de har de funktioner, måske gøre, at det også de får ind igen næste gang også. Så en slags forbrukermakt, som man kan bruge til noget godt? Ja, det kan du godt kalde det. Ja. Jo, men det er bra det. Det er det vi tenker her også, at hvis vi er flere samlet, så har vi mye større påvirkningskraft til våre leverandører. Yeah. Ok, så bare for å oppsummere, hva slags tiltak vil dere ha med dere inn i sesong 2 av Ragnarok?
vi har en masse gode ambitioner, der både binder sig til transport, og som er, at vi gerne vil bruge elbiler, og hvordan vi transporterer folk til Norge. Og så har vi derudover også en masse gode ambitioner om, hvordan folk skal opføre sig på sæt. Og når jeg siger opføre sig, så mener jeg, hvad der skal bruges på sæt, hvordan vi skal være mere bæredygtige i vores set designs, hvordan vi skal være mere bæredygtige i vores lysafdeling, og i særdeleshed også i vores lydafdeling i forhold til brug af batterier og genopladelige batterier osv. osv. Problemet lidt lige nu for os er, at vi desværre fik covid-19, og lige nu står en situation, hvor vi skal fokusere meget mere på coronatiltag end på bæredygtige tiltag, hvilket jo er enormt ærgerligt, hvis man tænker på bæredygtighed. Men noget af det, vi faktisk har oplevet, fordi vi har en anden produktion i gang nu, som ligesom ret hurtigt har skulle omstille sig til at kunne gå i optagelser på trods af corona, det er, at folk er ret omstillingsparate på sæt. Det var en af de udfordringer, vi virkelig følte ved at komme med nogle guidelines. Det var, at vi var bange for at møde en stor modstand hos crew, vores crew, fordi at det går hurtigt på et tv-seriesæt, og i forvejen føler folk lidt, at det er en krigszone, hvor at det er lidt alles kamp mod alle, og hvis man pludselig skal til at tage stilling til skraldesortering og at man skal huske at oplade batterier og alle mulige ting, som virker ret små, men som i sådan et her setup kan blive en enorm stor hindring i deres generelle arbejde. Så var vi bange for, at vi ville møde en modstand, men det vi kan se nu, det er, at nu har vi så fået corona ind ad døren og skal til at tage stilling til nogle helt nye måder at arbejde på, og folk er bare totalt omstillingsparate. Og det tager vi lidt som et tegn på, at hvis vi skaber nogle ret klare retningslinjer for folk på et tv-seriesæt om, hvordan vi også opfører os i forhold til bæredygtighed, så er folk egentlig ret klar på det. Og det er jo bare dejligt. Noget af det, som vi har i sinde, det er at finde en bæredygtighedsansvarlig på alle vores tv-serier, som har ansvar for, at der bliver overholdt visse guidelines, og simpelthen sørge for, at der er den struktur og og de remedier tilgængelige, som der skal være for, at folk de kan på et sæt agere, som de plejer, men bare bæredygtigt. Og det har vi blandt andet snakket med et par selskaber om her i Danmark, som har rigtig god erfaring med det, og det håber vi også at kunne implementere på nogle af de større serier. For så også på sigt at kunne måle vores carbon-fodaftryk. Der er lige lidt vej endnu, før vi kan det, men til at starte med er det bare at starte i det små i hvert fald. Det ser i hvert fall ut som dere har et veldig stort fokus på det, og har mange jern i ilden, og er i en slags utforskningsfase, research-fase. Ja, det må man sige, ja. Noget af det, som har chokeret os i meget, det var, at vi fandt ud af, at for hver times serie, der laves i et studie, så bliver der udledt 20 tons CO2, og den almindelige dansker udleder i gennemsnit 17 tons CO2 om året, og det synes vi bare var enormt skræmmende at tænke på, at vi var med til at skabe sådan et stort kulstofaftryk. Så det har virkelig bredt sig ned igennem vores selskab, at der skal gøres noget hos os, og det skal gøres nu, og det skulle helst være gjort sidste år. Så på den måde er det et rigtig stort fokus for os, ja. Fint. Tak. Det var interessant. Jeppe, du ble anmodet fra filmskolen om å ha en grønn profil på eksamensfilmene, eller produsentene ble det. Hva gikk det ut på? Ja, i premisserne for alle eksamensfilmene beder skolen om, at vi forholder oss til vores films miljøprofil. Så efter det, så så tænkte vi, vi må hellere gøre noget. Hvem gør ellers noget? Hvem kan vi få noget erfaring fra, så vi ikke skal tænke det hele selv? Og så ringede vi til dig,
eller Øyvind gjorde. Og så kom du simpelthen op og fortalte os omkring, hvad det var, Green Producers Club var, og gav os en tiltagsliste, som vi kunne følge, og ligesom en plan for, hvordan det kunne gøres. Så det var den måde, vi gik frem på til at starte med. Ja. Jeg bare tenker jeg skal fortelle kjapt litt hva Green Producers Club er. Det er altså et webbasert styringsverktøy som guider deg gjennom en produksjon fra A til Å, fra oppstart til levering, med 50 konkrete, helt dønn konkrete tiltak og gjennomførbare tiltak. De fleste tiltakene omhandler transport, avfallshåndtering, gjenbruk, strømforbruk og catering. Ved en produksjon så sitter man igjen med en klimascore, eller produksjonen for en klimascore, og en klimarapport. Men listen vår var rettet mot kortere produksjoner, det er reklamefilmbransjens initiativ. Så det var litt interessant for oss å teste ut det her på et lengre format, og se om det går an å tilpasse og skreddersy novellefilm eller serier, spillefilm. Etter den innføringen, hva gjorde dere da? Efterfølgende så besluttede vi os, at det var noget, vi godt kunne tænke os, alle seks producer. Og vi samlede kuldet og briefede dem om, hvad er det grøn filmproduktion går ud på. Og det blev vældig godt modtaget af mange, selvom der var mange spørgsmål, også da mange jo skulle rejse med deres eksamensfilm, som de vidste på det tidspunkt. Så det, vi gjorde ligesom klar for dem, at det var ikke fordi, man ikke måtte udlede CO2, men at man var opmærksom på sin CO2-udledning, og hvad man ellers kunne gøre for at reducere den. Mm. Så det blev veldig godt modtaget. Ja, og det svarte til Filmskolens plan for en grøn profil, eller? Ja, det svarede i høj grad til Filmskolens efterspørgsel på at producere grønnere. Men på det tidspunkt vidste vi ikke, hvad det var, skolen vi gjorde. Så vi fremlagde ligesom for ledelsen, at vi havde fundet den her løsning, at vi kunne producere inden for den her tiltagsliste og besvare et spørgsmål omkring, hvordan vi havde produceret den, og derfra kunne man få lov at betale en CO2-aflad efterfølgende. Det vi var usikre på, det var, hvor stort et beløb vi skulle komme til at betale. Det kan vi vende nærmere tilbage til. Var det stort? Nej, det var ikke. På min film gennemførte vi og skrev alt ind, og der endte vi med at skulle betale 1.800 norske kroner. Ja. 1.800 norske kroner skulle vi betale som CO2-kvote aflad. Så det var jo til at håndtere. Ja, for værdien ligger i de tiltakene man skal følge, ikke sant? Det er det, som faktisk reducerer aftrykket. Men kan ikke du fortælle mig lidt om, hvordan det var at producere et lista? Jo, vi startede jo indledningsvis med at prøve sammen at tænke ud, hvad kunne vi gøre for at på den her liste, som vi giver mening for os, at kontakte leverandører, og fandt hurtigt ud af, at det var vældig, vældig vanskeligt at skaffe de ting, vi skulle bruge i Lillehammer. Lillehammer ligger 200 km fra Oslo, og det er ikke helt så up-to-date som storbyerne. Men vi prøvede os på elbiler, men der var ikke nogen, der havde elvarebiler fra Avis og diverse ting. De havde personbiler, så det lejede vi blandt andet en personbil. Yderligere så prøvede vi os på en privat forhandler, som havde en elbil til rådighed, men det gik ikke an at leje den, da han simpelthen ville have, at vi skulle leje den i meget længere tid, end vi havde råd til. Og vi skulle leje en masse yderligere biler med fossil brændstof, ikke var interesseret i, så det var vældig vanskeligt at få tak i. Men nogle af de ting, vi havde succes med, var jo at indføre vegetarisk mad på filmproduktionen, at vi fik et lokalt selskab til at gøre vældig god mad, som alle var involveret i at sige god for, at det skulle vi gøre. Derudover så indførte vi genopladelige batterier i lydafdelingen. Det var også en stor succes. Så prøvede vi at, så vidt muligt, bruge sæt vægge, som der allerede var lavet og brugt og købt ind til at genanvende til vores studiebyg. Og så havde vi en stor plan om også, at vi skulle have møbler, der allerede var produceret og bebrugt i Oslo,
for Montana-møbler, at vi skulle få lov at låne dem, så vi ikke skulle ud og få nogen til at producere møbler eller købe nye møbler. Og det fik vi til, at vi fik lov at låne dem til interiør til vores studie. Og Montana synes, det var vældig, vældig spændende med en grøn profil for den norske filmskole. Ja. Så de bed på og var vældig samarbejdsvillige og synes, det var fedt, da de også går op i bærekraft. Ja, kult. Mm. Men i forhold til transport, tenkte dere samkjøring og flest mulig i en bil og sånn, eller kjøpte ikke dere også billetter på bussen til? Jo, altså hele vores film er optaget i det studie, vi sidder i nu på den norske filmskole, ja. Så vi havde kun én location, og resten af crewet boede inde i Lillehammer, der er 5 kilometer borte fra skolen. Vi blev sponset af Indlandet Trafik. De sponset med buskort, og de kører elbusser, så det var en god måde at udnytte den offentlige transport på. Yderligere kunne folk jo gå eller cykle, da det kun er 5 km, men da det var midt på vinteren, fik folk som flest et buskort. Mm. Når vi skulle have skuespillere op fra Oslo, tog de tog, og så havde vi en elbil til at køre dem frem og tilbage mellem hotel og location, hvis det vil være en vældig lang dag. Ja, super. Så, men for at sige, vi har jo også fløjet flere crewmedlemmer ind og skuespillere til vores filmproduktion, da det ikke helt er normalt at producere, da vi ikke helt kan lønne som vanligt på eksamensfilm. Handler det jo om at få de bedste folk, der har lyst til at være med på det, og nogle af dem var simpelthen i Danmark, så dem måtte vi have op for ikke at gå på kompromis med kvalitet. Det er vigtigt. Det er vigtigt, ja. Men anbefalte de at tage tog fra København, eller? Ja, vi anbefalede det, men der var nogle andre personlige udfordringer med tid, ja. Og med flere produktioner og med et nyfødt barn, der gjorde, at det lød sig ikke gøre helt. Skjønner. Men hvordan vil du sige responsen på, var det nytt for de involverte i crewet og staben og alle de involverte å jobbe med en grønn produksjon? Og i så fall, hvordan ble det mottatt? Jamen det var nytt for alle sammen, ja. Men det ble veldig godt mottatt av crewet. De var jo liksom med på for eksempel å spise grønt, og ta med egen vannflaske, og genbruke vores kopper vi vasket opp. Så det fikk en utrolig stor positiv mottagelse. At folk var med på at spise grønt, hvis de blev mættet, det forstår man jo godt, fordi nogle gange kan man godt tænke, at man ikke får næring nok, men det fandt vi ud af at få en løsning på, hvis man skulle have mad på vores produktion. Mm. Og så var folk jo flinke til selv at tage vanddunke med, som de selv kunne fylde op, da vi var på skolen, så det var egentlig ganske fint. Ja. En av de viktigste punktene er jo, sånn som Katrine også var inne på, å utnevne en klimaansvarlig. Gjorde dere det? Ja, altså vi hadde en praktikant med fra videregående, som fikk tildelt å udtænke en affaldssorteringsløsning. Men da vi pludselig manglede en scripter, blev hun opgraderet til det i stedet for, og jeg tog mig af selve affaldssorteringen sammen med Øjvind, der også var den anden producent, der også var på studiet der. Ja. Så vi fik affaldssortering til, men det var nok primært mig, der ligesom gjorde de miljøtiltag, der skulle på produktionen. Vi havde ikke en decideret miljøansvarlig under selve optagelserne. Nej, okay. Hvilke udfordringer møtte du som producent ved at følge denne liste? Altså, rent... Jeg mødte jo nogle udfordringer nogle gange, når at ting ikke går, som man er planlagt, og det gør de jo vanligvis ikke altid på en filmproduktion. Og når man så skal tænke nyt for at løse et problem, kan man nogle gange fort glemme lige at tænke det grønne ind i det. Og der er det jo vældig fint, at det ikke er producenten, der tænker på begge ting samtidig. Så en miljøansvarlig havde helt sikkert været vældig, vældig bra. Mm. Altså hvis vi skulle have optimeret den her produktion yderligere, så handler det jo også om, at det udstyr, der er tilgængeligt, for at vi kan lave en film for et relativt lavt budget, det er, at vi har filmskolens udstyr tilgængeligt, og det er jo meget ældre udstyr, meget, meget ældre dato. Mm. Det er nogle gamle tungstenslamper, og de tager vældig mye strøm. Ja. Så hvis man skulle gøre det yderligere, så ville man skulle købe andre former for udstyr ind også. Ja. Så filmskolen må forny udstyrsparken? De må forny sig,
også selve, altså vi er jo i en højskolebygning nu, og selve den vegetarmad, du kan få tilbudt som student her, der går 5.000 studerende, den er bare ikke god nok. Og det må simpelthen bare blive bedre, hvis man skal vælge det grønne alternativ. Ja. Så det har vi prøvet at pushe lidt på også. Ja. Ja. Interessant. I forhold til scenografi og gjenbruk, du snakket litt om settvegger som allerede eksisterte, eller studiovegger, og det andre. Dere har bygget jo ganske mye i deres film, mye scenografi. Vi byggede veldig mye, men vi brukte setvægge, der allerede var lavet i høy grad, og vi brugte ting, vi kunne låne i Lillehammer. Vi lånte simpelthen planter af plantagen og leverede flere af dem tilbage igen. Og vi lånte en båd, og vi lånte rigtig, rigtig mange ting, og også møblerne, så det var egentlig kun transporten, der var en udfordring. Og i forhold til den i production design afdelingen, så når vi indkøbte tøj, så har vi et lager, hvor vi ligesom donerer det til efterproduktion, så det bliver genanvendt af andre. Og det samme gælder om rekvisitter, så vi kaster ikke noget som helst. Og det vi sidder i nu er simpelthen overskuds- eller genanvendelse fra vores studiebyg. Det vi ser på her, det er simpelthen en væg Nej, dog ikke det. Det er det eneste, der er blevet købt, og lidt maling, tror jeg, men selve den store konstruktion er genanvendelse fra det byg. Ja. Og det var ikke en sådan studiofilm? Jo, det er en studie. Ikke sådan tv-studio? Nej, det er det ikke. Ikke en tv-studiefilm. Ja. Man kan jo genanvende det på mange forskellige måder. Så, ja. Ja. Og kostymer? Kostymer købte vi en del af, men mye af det kunne vi levere tilbage igen efterpå. Og resten kommer også på kostymelageret, der er filmskolens store lager, hvor vi har kostymer til de øvelser, vi laver her. Så det var veldig bra. Vi prøvede også at købe genbrug, men vi havde lidt praktiske udfordringer med udskiftning i stab på et meget sent tidspunkt. Ja, okay. Sådan. Kult. Jeg tænker sådan, jeg har lyst til at høre, hvad dere har at sige, fordi det kan jo være en interessekonflikt, kanskje, mellem regissør og producent. Har begge det samme insentivet til at tænke grønt, eller er økonomien først og fremmest producentens bekymring, mens det kreative er regissøren, så disse to, det er jo en vanlig friktion og det. Men hvordan opplever du det, Katrine, eller opplever det? Er det en konflikt mellem, kan det lett oppstå en konflikt mellem en producent og en regissør, hvis man skal jobbe grønt? Jeg tror, at det, som vi oplever mest, det er, at regissøren skal jo på en eller anden måde virkelig holde fast på, at der er en vis struktur på set, fordi at tingene går så hurtigt og så videre og så videre, og lige så snart man begynder at udfordre den ved at ville lave nogle nye best practices, som er mere bæredygtige, så kan man hurtigt møde en modstand. Men jeg tror, at det vi har oplevet heldigvis, det er, at vi har været rigtig heldige at have nogle mennesker på, som vil det her, og særligt også Mogens Hagedorn, som lavede Ragnarok 1, han er i den grad en klimakriger. Han kører selv elbil, og han har selv valgt at tage toget til Norge, når han skal på location tour. Og er generelt bare en forkæmper for, at man lever mere bæredygtigt. Så på den måde har vi været rigtig heldige at møde en enormt stor velvilje hos alle, faktisk. Men det er for de fleste mest i ambitionen, som Jeppe også siger, når man så står derude, og ting ikke altid lige går, som man måske havde regnet med, så bliver der også truffet nogle valg, som bliver truffet, fordi det er hurtigere, og det er billigere. Hvilket jo måske ikke altid er lige bæredygtigt. Jeg har simpelthen glemt, hvad du spurgte om. Ja, nej, jeg tænker, regissøren har jo et veldig sådan æstetisk ansvar og dramaturgisk ansvar
og kan kanskje være redd for at noen tiltak vil gå på bekostning av den kunstneriske ja. Kvaliteten. Vi har, altså det er jo klart, man kan hurtigt komme ud i, at der er nogle ting, som bliver et for stort kompromis. Og der må jeg desværre erklære, at der er det, der er det æstetikken og, og visionen for, for serien indtil videre, som, som vinder, og ikke, ikke det, det, det bærekraftige, det må jeg bare sige. Det er noget, vi rigtig gerne vil ændre, og det er noget, vi på Same Productions ligesom også har en ambition om at melde ud og sige, det er sådan her, det er at lave produktioner på Same. Det er jo klart, som producent, så vil man jo på alle mulige måder altid sørge for at kvalitetssikre sine produktioner først og fremmest, fordi der står nogen i den anden ende, som har en forventning om, at man laver noget af god kvalitet. Og det vil vi ikke gå på kompromis med. Men vi har bare en idé om, og en vision om, at det sagtens kan lykkes, og det sagtens kan kombineres. Men det starter hos os som, som producenter, ved at sige, det er sådan her, vi godt kunne tænke os, det skal være. Og vi bliver nødt til at lave den efterspørgsel, der er, for at der så også kommer et udbud. Og derfor har vi også sagt til kameraudlejninger og lysudlejninger, at vi har en forventning om, at der kommer et udbud af bæredygtige alternativer til deres udstyr i højere grad, et større udvalg. Skyter dere digitalt, eller skyter dere på film? Hva sier du? Filmer dere på film, eller filmer dere digitalt? Digitalt. Ja. Vi hadde en veldig sånn, det er en liten digresjon, men i forhold til den konflikten mellom produsent og regissør, i Babushka så har vi en regissør som heter Ole Sebastian Koss, som gikk på filmskolen her for 2 år siden, som vil skyte på film. Det er jo både dyrere, mer kostnadskrevende, og i Norge så har vi ingen steder hvor vi kan fremkalle film, vi må dra til Sverige eller Danmark. Men da fant vi et kompromiss, hvis han tok nattbussen til Stockholm, så skulle han få lov til å skyte på film. Og da gjorde han det. Så det var en morsom... Men jeg tenker man kan kreve noe tilbake, og det går jo an å finne på en måte noen kompromisser her som gjør at, at det blir en morsom historie. I stedet for og det er jo klart. Det er noen ting som man ikke på den måte kan utelukke helt i en produksjon på den måte. Men hvis man kan finne på en måte å kompensere for det på, så er det også... i hvert fald et godt skridt i den rigtige retning. Og det er også derfor, vi fokuserer enormt meget på at klimakompensere. Vi arbejder sammen med et firma herhjemme, der hedder Ren Sti, hvor vi simpelthen melder ind, hvad vi har af forbrug. Ikke kun på vores produktioner, men vi er jo også et helt produktionsselskab, hvor der sidder en masse mennesker, som har alle andre funktioner. Og vi har faktisk lige så stor fokus på bærekraft og miljø, i vores faste kontorer, som vi har ude på vores produktioner, fordi at det er ligesom, hvis vi starter et sted, så rejser det ud på produktionerne også. Så vi har lavet en kæmpe gennemgang af vores kontor i København, og simpelthen sagt, hvor er der ting på vores kontor, som ikke er miljøvenlige, og lavet en total omskiftning af alt, der ikke er bæredygtigt. Utrolig viktig. Og det har haft en rigtig, rigtig stor effekt på alle medarbejdere, hvilket vi også føler er et skridt i den rigtige retning. Mm. Det tror jeg også. Det blir jo på en måte en del av selskapets DNA og produksjons DNA, og det er derfor det er så viktig å formidle til alle involverte med en gang at det er en grønn produksjon, sånn at det blir en del av produksjonens DNA også, hvis du blir møtt når det kommer til Same Production med masse synlige tiltak for bærekraft, så vil du endre holdningen din og måten du... Så det er en veldig smart grep. Ja, altså nu skal jeg jo ikke sidde og sige her, at vi på nogen måde ene og alene omvender folk til pludselig at blive bæredygtige, men vi føler i hvert fald bare, at det er noget, der ligesom... skaber et fokus, der er nødvendigt. Når folk kommer til os og laver produktion hos os, så ved de, at det er det, der er rammerne. Og det tror jeg, det er noget af det, vi kommer til at skrue på først og fremmest. Og så er det andet, de større tiltag, det er noget, der kommer til at tage lidt længere tid, som jeg sagde før, omkring at skabe en større efterspørgsel efter de rigtige ting osv. Det kommer til at tage tid. Jeppe,
Hva tenker du? Er det noe konflikt mellom produsent eller potensiell konfliktfriksjon mellom produsent og regissør? Altså, ikke på vores gruppe omkring miljø i hvert fall, og grønn produksjon. Men det er jo klart, som Christine også nevner, der blir jo tænkt nogle andre ting også for regissøren. Men som udgangspunkt var hun med på det. Men i og med, at vi er i en læringsproces og skal øve med skuespillerne, og vi har en dansk skuespiller, så bliver det vældig vanskeligt, når man skal gøre noget for første gang, og man stadig er i en læringsproces og afskærer og have for eksempel kostymeprøver eller have skuespillerprøver fysisk sammen. Det kan man muligvis, hvis man er lidt mere erfaren, som regissøren på Ragnarok er. Mm. Så på den måde har vi jo ikke, du ved, gået ned på det, men vi har rent økonomiske årsager, har vi for eksempel brugt bus til transport af regissøren til casting i Danmark og de ting også. Så på den måde har det været. Men når du ser tilbake på filmen, når den er ferdig nå, vil regissøren se på den og tenke at den ikke har lidd noe av de bærekraftige tiltakene? Eller vil man se tilbake på den på forskjellige måter i den konteksten da, når man vurderer det etterpå? Jeg tror, at regissøren ser på den film uden at tænke, at den har lidt nogen som helst last af, at vi har spist vegetarisk mad, eller vi har kørt en elbil, eller taget bussen. Det er jeg helt overbevist om. Så det kan da godt være, at der har været, at timer dem godt har kunne tænke sig lidt shirt en dag, men det har vi ikke. Det har ikke gået på bekostning af kvaliteten? Det er det ikke, så det synes jeg i hvert fald, vi har lykkes med. Helt klart. Men hvis jeg skal vende videre til, i hvert fald med, hvis jeg skal vende ned over på, hvad vi var optaget af i starten, i forhold til det med grøn produktion, gik vi jo lidt sammen, alle producenterne sagde, okay, hvis det er noget, vi alle sammen har lyst til, hvordan kan vi bruge det på en ny måde? Og der prøvede vi ligesom at lave en form for samlet ansøgning til de her eksamensfilm, til forskellige fonde og initiativer rundt om i Norge, for at sige, vi er simpelthen 6 hold, der skal ud og producere, vi vil gerne gå grønnere til værks, det er ikke billigere, vil I hjælpe med at dække noget af den ekstra omkostning til at få en elbil, eller til at få et vegetarmad, eller indkøbe de batterier, det koster, for at vi kan gøre de her ting. Men der falder filmskolen lidt imellem flere stole, da filmskolen jo ikke er en decideret virksomhed, men en uddannelse, så mange af de store selskaber kunne ikke støtte os, eller havde i hvert fald ikke mulighed til det. Så det lykkedes vi ikke med, selvom at det var en idé fra starten, at vi ville gå til værks på den måde. Så dere ringte, dere tog kontakt med store virksomheder i Norge? Vi havde kontakt med Equinor, og vi havde kontakt med Grøn Fremtid, som er et initiativ også her i indlandet, og en lang liste af nogen, der gjorde de initiativer. Så. Og ingen fandt det mulige at hjælpe? Nej, det er ligesom, det ikke helt passet ind, og i og med, at vi heller ikke har et registreringsnummer, et selskabsnummer, er det også vanskeligt, at vi ikke med moms og de der ting. Så det var ligesom om, at der ikke var den, plus at de norske produktionsselskaber så ikke helt værdien i, at vi sagde, at vi ville lave grønnere eksamensfilm, og ligesom prøvede at finansiere filmene lidt op på det, at de skød ikke penge i eksamensfilm, vi skød penge i, at vi eksperimenterede med at gøre det grønnere end normalt, eller en CO2-kvoteafbetaling. Det skal lige siges, at Nordisk Film støttede faktisk, eller forhøjede beløbet til vores film, da vi gerne ville gå grønt. Og som tak for det, skal vi holde en grøn workshop for dem, når vi har afsluttet det her eksamensforløb. Kult. Mm. Ja, så bra. Jo, for det leder mig lidt over til næste punkt. Det virker jo som, Katrine, dere er... Vi jobber jo veldig til konkrete tiltak. Men finnes det andre veier? Jeg vet Amundsen, som er en norsk film som kom i fjor, fantastisk film, filmet over hele verden. De gjorde det på en annen måte. De registrerte alt det målbare avtrykket sitt, CO2-en, og så kompensert for det. Men de fikk en sponsor inn, Get, tror jeg, til å ta den regningen, slik at kunden eller Get da kunne profilere seg som en klimabevisst og ansvarlig aktør. Det kan jo være en måte å få økt finansiering til produksjon, men samtidig så reduserer man jo ikke avtrykket i produksjonen. Men finnes det
Finns det noen mellomvei, finns det noen andre ideer, eller, eller er en tiltaksliste med helt konkrete tiltak veien å gå? Hva tenker du, Katrine? Altså, jeg synes det svært, fordi for oss har hele det her klimakompensations... den jungle, det er, det har... Det har det har det som at trække en, en et strå ud af en høstak, og så kan man sådan set bare blive ved, fordi der er enormt mange sider af det, som ikke nødvendigvis er helt gennemsigtige og helt gennemskuelige. Så for os har det faktisk været enormt svært at vide, at når vi køber en klimakompensation gennem SAS, eller når vi køber en klimakompensation i et selskab, som så sørger for at klimakompensere for os, er det så det rigtige? Er det, hjælper det i den sidste ende? Jeg synes, det er lidt en grå zone, som jeg ikke selv kender ordentligt til. Det er klart, at der ligger en ekstra regning ved at være bæredygtig. Jeg tror, at man siger, at det er noget med, at man skal, som filmproducent skal regne med af 10% ekstra i budgettet. Og det er noget af det, som vi i hvert fald har en ambition om at kunne lægge ud til podcasten og sige, at vi er bæredygtige, og derfor så at ligger der 10% ekstra i det her budget, og det er jer, der må tage den. Til gengæld kan I så også slå jer op på, at I er bæredygtige. Men jeg tror for os, at det er det hos os, der starter. I forhold til, om der er en mellemvej. Altså, det er svært, synes jeg, fordi man kan sige, at der er så mange lag i det her med at lave bæredygtig film- og serieproduktion. Fordi man skal heller ikke glemme, at det vi producerer til, det er streamingtjenester. Og streaming er noget af det, der er allermest miljøbelastende i verden. Så der, det er hele tiden gråzoner, vi bevæger os i. Og jeg tror, derfor så er det bare så vigtigt for os, at det vi i hvert fald fokuserer på, det er, hvordan vi gør tingene, og ikke lægger det ud til nogle andre, men fokuserer på at skabe nogle vaner og nogle måder at gøre tingene på hos os, som skaber ændringen. Det er i hvert fald ja, konkret. Der, vi vil starte. En holdningsændring og en ny best way, som du kalder det, eller best ja. Practice. Helt sikkert, ja. Hvad tænker du, Jeppe? Jo, altså en tiltagsliste kan jo sagtens være vejen at gå. Det har i hvert fald været nyttigt til at starte med at kigge sådan ind igennem og faktisk kunne reflektere over, hvad man har gjort. Men jeg tror, vejen frem er jo lige så meget en anden form for belønning også fra måske fra institutterne. Mm. I Norge har vi noget, der hedder efterhåndsstøtte, ja. Som er en form for belønning, når at filmene når et vis mål, et vis publikumstal. På samme måde kunne man jo godt lave en omtænkning af den til, at man kunne, at man kunne belønne filmproduktioner, der havde gjort miljøtiltag efterfølgende, og kompensere dem økonomisk med de 10% eksempelvis, som Katrine nævner, for deres miljøomkostninger. Mm. Det kunne være vejen at gå. Mm. Helt basic ud fra den liste, vi har prøvet at gå igennem fra Green Producers Club, der er jo nogle ting, som der er lidt mere tilegnet mindre produktioner, men noget af det, man kunne forske eller noget af det, man kunne undersøge, det var, om det program eventuelt kunne snakke sammen med det budget- og planlægningsprogram, vi jobber med, der hedder Movie Magic, hvor du kan simpelthen regne arbejdsdage og arbejdsuger ud, så du på en eller anden måde kan komme frem til, hvor mange mennesker og hvor lang tid er der snak om, på en helt anden vis og meget hurtigere, end man skulle gøre det med normal optælling. Mm. Det kunne være en måde at gøre det på. Det er en god idé. Det er to gode idéer. Mm. Vi tænker jo som Dansk Filminstitut, heter det det? Eller Dansk Filminstitut, ja. Og Norsk Filminstitut, de har jo også et ansvar. De er ansvarlige for at det blir produsert kultur. Det setter i gang en del avtrykk. Er de sitt ansvar bevisst? Eller legger de det over på oss? Altså, alle vi har måttet begynne med oss selv, og kan glemme noe støtte foreløpig. Hva tenker du om det? Jeg tenker jo, de er jo i periferien på en eller annen måte bevisste om det. Jeg har vært til et seminar på NFI omkring bæredyktig grønnere filmproduksjon. Men
men det var ligesom, det er ligesom ikke, det er jo en valgfri ting, det er jo ikke, det er ikke blevet påkrævet endnu. Plus at der for eksempel til det arrangement blev serveret kødsandwich, hvilket ikke er særlig miljøbevidste. Så på den måde kan man sige, at det måske lige skal tages et step længere. Mm. Og der hvor at det oftest lønner sig, det er jo, når du enten bliver belastet økonomisk, eller du bliver belønnet økonomisk. Mm. I hvert fald ved dem, der tager beslutningerne. Så det, men vi er vårt ansvar bevisst, ikke sant? Dere har produsert, funnet en måte å produsere bærekraftig på. Det har dere også, på eget initiativ. Men er NFI og Dansk Filminstitutt sitt ansvar bevisst? De er jo en katalysator for produksjon. Hva tror du? Er det... Jeg synes godt, de kunne gå steppet videre i hvert fall. Ja. I hvert fall til å gøre litt mer ved det. Og opfordre i højere grad, vil jeg sige. Nu er det jo et stykke tid siden, jeg har været i Danmark og været i berøring med det danske filminstitut, men for den norske del tænker jeg, at det er ved at være tid. Vi må gøre noget konkret. Vi må gøre noget mere konkret, ja. Hvordan er det i Danmark? Er det... Altså, vi har jo bare besluttet os for, at vi ikke rigtig kan vente på, at der kommer nogle guidelines, så vi bliver nødt til at skabe vores egne. Jeg ved, at det danske filminstitut arbejder på en eller anden form for retningslinje, men det er igen, som Jeppe siger, vejledende. Det er ikke noget krav, der ligger. Altså, om man skal til at måske arbejde med, at alle de film, der søger støtte på instituttet, og serier for den sags skyld, der søger støtte på instituttet, skal, hvad skal man sige, godt gøre for en grøn profil, det kunne være en løsning, det vil være noget, vi vil håbe, men også tog med i overvejelserne i støttesystemet i Danmark. Men hvor langt de er, og hvad deres plan er, det aner vi faktisk ikke. Og der har heller ikke rigtig været nogen udmeldinger sådan helt officielt andet. Jeg ved, at der har været en masse arbejdsgrupper, og jeg ved også, at holdningen er, at man rigtig gerne vil det, men man er også enormt bange for at træde nogle over tæerne og skabe for stramme linjer, som er for svære at overholde. Og jeg tror måske lidt, at der hvor vi står lige nu, der er vi sådan lidt, det kan ikke rigtig nytte noget, man bliver simpelthen nødt til bare at gøre et eller andet, fordi lidt har også ret. Så jeg tror måske også selv, jeg synes, at der kunne klart gøres mere på institutniveau, om ikke andet så i hvert fald sætte større fokus på det. Men tror du de tænker, at de har et ansvar på en måte, eller tror du de tænker, at de må pålægge andre ansvar? Jeg tror det. Jeg kan også godt forstå det svært, at det er måske ikke dem, der skal trække det ned over hovedet på producenterne. Og det er også derfor, jeg startede med at sige, at vi føler ligesom, at det skal komme fra os, som enten nedefra i systemet, eller oppefra ned gennem filmcrew osv. Men hvor ansvaret ligger, det, jeg føler i hvert fald lige nu, at det ansvar er op til os som filmproducenter. Ja. Man kan jo sige i hvert fald, vores største finansiør, den norske filmskole, da de udstedte et vedlæg, eller i hvert fald varsler om et vedlæg om en miljøprofil, gjorde jo bare, at vi blev nødt til at være proaktive på forhånd, fordi vi vidste, at det kommer til at indhente os, hvis vi ikke gør noget nu, eller sådan. Mm. Og derfor gjorde vi også de tanker, og når vi havde gjort dem, så var det jo nemmere i hvert fald, og så var der ikke så langt til, hvis det havde blevet påkrævet til faktisk at sætte det i værk, og tænke mere på det og gøre det konkret. Så det var et konkret initiativ, eller en handling, som tilførte noe da. Men hvordan var det vedlegget? Jamen det, jeg har aldrig set det vedlegg. Altså jeg tror simpelthen det blev væk op på ledelsesgangen. Så ja. De oppfordret til grønn produksjon og refererte til et vedlegg de ikke lavet. Ja. Ja. Så, men nu har vi da fundet en løsning på for dem, ja, hvis de skulle bruge den til næste kul. Ja. Altså vores drøm, undskyld, nu vælger jeg bare lige ind her med det, fordi jeg sad lige og tænkte, vores drøm er, at i Storbritannien, der har de en organisation, der hedder Albert Organization, som er blandt andet oprettet af BAFTA. Og det er en certificeringsmulighed, hvor at man simpelthen kan gå ind og udregne sit miljøfodaftryk
Og desuden også har de en masse retningslinjer og guidelines for, hvordan man kan lave bæredygtig produktion. Og der kan man, der kan man ligesom ansøge om at få et certifikat, et Albert Certificate, som, som er et stempel på ens produktion om, at man er grøn. Mm. Og det tror jeg blandt andet vil være en rigtig fin løsning i det danske og det norske system, som, som i hvert fald er en måde ligesom at, om så ikke andet, som markedsfører sig på, at man er grøn, men uden at, at institutterne på nogen måde presser noget ned over producenterne, men at det ligesom bliver et valg, producenten har. Men at der er nogle klare retningslinjer for, hvad det vil sige at være en grøn produktion, og at der ligesom er, også er et system, der kan løfte det på en eller anden måde fra institutternes side. Det er interessant at du nævner det Albert-systemet. Det er jo ekstremt omfattende. Det er liksom 500 tiltak, og du må ha nærmest en egen avdeling med mennesker som jobber bare med hvert eneste punkt. Så det kler liksom ikke mindre skala, det kler BBC, det kler kanskje NRK, dansk radio, svære apparater, men det er derfor vi lagde vår liste, fordi den er gjennomførbar for mindre produksjoner, ikke sant? Det er jo, de har jo kommet langt internasjonalt, sånn som BAFTA og Albert da. Det er jo, BBC jobber jo etter denne Albert-modellen. Så vi ligger jo ganske langt etter egentlig i Skandinavia, hvis vi ser på hva som har blitt gjort allerede i Europa og i USA. Ja, jeg ved også, at altså, Tyskland og Østrig har også ret stor fokus på det. Ja, så altså fra Filminstituts niveau. Så derfor så er det bare interessant, hvorfor det ikke er sket i Skandinavien, når vi jo egentlig ser os som nogle ret grønne nationer på, på visse punkter. Olie og sådan. Ja. Glem det. Nogle af os er i hvert fald. Okay, har dere noget mere, dere ønsker at dele, eller så tænker jeg, kanskje vi kan afslutte? Har du noget mere på hjertet? Nej, jeg synes, det er sjovt. Jeg har lyst til at fortælle det her. Det er faktisk sjovt, fordi at nu nævnte Jeppe det der med, at det nok ikke var den vegetariske mad, der ligesom gjorde filmproduktionen anderledes, men vi oplever faktisk, at det er den vegetariske mad, der er det største problem. Fordi at der går nogle folk rundt derude, der simpelthen bare gerne vil have noget kød til frokost. Så det er faktisk det største issue, vi har i forhold til vores omstilling, det er, at der ikke er kød. Vi opererer jo med, at der altid er et vegetarisk alternativ, og så er der 2 dage om ugen, hvor det kun er vegetarisk. Og det ville vi gerne have lavet sådan, at der måske var overvejende vegetarisk mad, og så var der 1 eller 2 dage, der var kød i dag. Men det går simpelthen ikke. Vi får simpelthen så mange klager fra hold funktion, fordi der er så hold funktioner, som er utilfredse med, at kødet er forsvundet. Det synes jeg bare er ret sjovt, at det lige er der skoen trykker. Mm. Men det har vi også haft ganske store problemer med. Vi indførte kun vegetarisk, og til og med reklamebyråene, noen reagerte veldig på det og sa at jeg skal aldri jobbe med dere hvis jeg ikke får spise kjøtt. Så vi måtte endre det til å bli, vi serverer kun vegetarisk. Hvis du har lyst på kjøtt, så må du sende produksjonslederen en mail og be om å få kjøtt, så får du kjøtt. Så du må gjøre en aktiv handling som stab eller crew. Og det har funket kjempebra. Det er en riktig god idé. Ja. Så da bestiller vi 2 med kjøtt til lys eller grip, som trenger masse, som har store muskler. Og men selv om det er beviselig, du får nok næring av å spise vegetar. Ja, altså, ja. Vi har litt samme, eller vi har også en stor stærk lysmester på. Ja. Men han var meget opptaget, okay, men hvis vi kører vegetarisk, så skal det være virkelig proteinholdigt, og jeg skal have nok mad. Mm. Så vil jeg godt gå med på det. Mm. Eller sådan, det var super fedt, eller sådan, at det bare var sådan, og altså, for mig var det rigtig vigtigt i forhold til det der med, om kunne jeg få god nok mad, så der ikke kom nogen klager, fordi det bare var lækkert, og det, du ved, folk havde glemt, der ikke var noget shit i det. Og det synes jeg, vi lykkedes med, selvom det kostede lidt ekstra. Mm.
Den seneste produktion, vi lavede, der oplevede vi faktisk, at der havde vi det her med, at folk ligesom skulle melde sig på, om de var vegetar eller ikke vegetar. Og vi oplevede faktisk, at kødspiserne tog vegetarmaden, selvom de havde meldt sig på at være kødspiser, fordi vegetarmaden var væsentligt bedre. Ja. Så det kan sagtens lade sig gøre at få god vegetarmad derude. Som også til regnet. Ja. Men det er bare sjovt, at det er så stort et issue for folk. Kult. Tusen takk for at dere ble med, og tusen takk for at jeg fikk lov til å komme meg selv. Hyggelig hilse på deg, Katrine. Ja, så deilig å møte deg, selv om det var digitalt. Lykke til med sesong 2. Jo, takk. Jeppe, tusen takk for nå. Lykke til med karrieren videre. Takk for det. Hyggelig hilse på deg. Ja, takk til dere som fulgte meg.